Hey YouTube, så fandt jeg min kanal, og som I ser, så har jeg lagt nogle videoer ud, og sådan lidt, så I kan se, hvad jeg går og laver. Indtil videre i hvert fald. Jeg overvejer også at lægge noget, hvor jeg synger, men jeg synger ikke specielt godt. Som I kan se, så ser den ud. Jeg har ikke rigtig valgt noget baggrund tingagtigt. Så går vi ind i min kanal. Jeg skal se, om jeg kan finde mit navn. Der kan I se, hvad det er, jeg hedder den. Bare så I er klar over det. Hvis det nu er, I gerne vil like, vil jeg give meget gerne med. Ja. Jeg lægger også nogle musik ud til jer. Se, det her er det som playlister. Det er sådan, det kommer til at se ud. Og nå ja, I må også meget gerne læse det her. Og se det videre. Se det egentlig videre. Og så er der de her to her. Har jeg mere? Og det her, det er så alle dem, jeg abonnerer. Faktisk mega gode. I burde abonnere dem også, bare lige for at være sikre. Ja. Men i hvert fald. Abonnere mig, det vil være rart. Jeg lover jer, at jeg skal lægge noget mere ud. Bare lige husker at like mig. Så fordi du flere